intet tv-program uden kendte. Alle spørgsmål er stillet én gang. Nu stiller jeg den igen. Velkommen til Kendisrouletten. God aften og velkommen til Kend... Hvad griner du af? Undskyld. God aften, Thomas. Altså, det er meget vigtigt, at du ikke griner. Jeg skal nok lade være med for helvede, som du så ud, altså. Starter forfra. Ja. God aften og hjertelig velkommen til Kendisrouletten. Med mig i aften. Lars Rasmussen. Det er nummer 13. Og det er vi unge. Når jeg onanerer, tænker jeg nogle gange på nøgne piger. Hvad kan det betyde? Det kan betyde, at du er rigtig, rigtig liderlig, Thomas. Bliver en pik altid stiv, når fyren er liderlig? Nej, altså min gør ikke. Hvad er dit bedste duftminde? Det var i Tivoli i Sydfrankrig, hvor jeg kom tæt på en løve. Hvor på kroppen duftede du til løve? Bag den smag. Jamen, vi kan godt tage... Og hvis du så forestiller så at den hund der, den lå sådan her oppe af et bur, ja. Hvor den var. Der kunne jeg stå. Der. Og den duftede meget bedre end den her. Prøv at se, hvor jeg har min højre hånd. Du har det er lidt, i røven på den. Det er faktisk oppe i røven på den. Ja, den dufter bare ikke så godt. Nej, det... Nå. Du skal sgu have en roulade. Tusind tak, fordi du var med. Fantastisk. Kom godt hjem. Jo, tak. Jeg smutter. Ja, fedt. Jeg kommer med. Jeg fylder dig ud.